Spilafhængighed. Hvad vil det egentlig sige at være afhængig af et spil? I dag skal vi snakke med Jonas Ustrup om, hvad det vil sige at være så opslugt af et spil, at det kan fylde hele ens dagligdag. Men inden vi skal snakke med Jonas om spillet World of Warcraft, skal vi lige se på, hvad World of Warcraft egentlig er. World of Warcraft er et massive multiplayer online spil, også kaldet MMO, hvor spillere fra hele verden samles og spiller som en fiktiv person. Det kan være alt lige fra en kriger til en trold. Spillet går egentlig ud på at gøre sin person eller character så god som muligt. Og det er lige netop dette, der gør, at World of Warcraft er kendt som et af de mest vanedannende spil, der nogensinde blev kreeret. Hvor længe har du spillet World of Warcraft? Det startede jeg med, da jeg var 13 år, så det er efterhånden 4 år, jeg har spillet det. Så... ja, jeg skulle sige det. Og hvor lang tid vil du sige, du bruger på det sådan per dag? Per dag? Jamen, det afhænger faktisk ufattelig meget af, hvorvidt det er hverdag eller weekend. Fordi i weekenderne, der kan det godt være sådan noget med, at jeg sidder og spiller fra jeg står op til at gå i seng. Og det er sådan, at jeg så måske står op der ved 12-tiden om formiddagen, og så går jeg i seng ved 2, 3, 4-tiden om natten, og så hvor jeg bare stort set sat og spille WoW hele tiden. Og hverdag, der er det sådan lidt også afhængig af først, når jeg er fri fra skole, og så også med at lave lektier, men der kan jeg nok også godt komme op og spille sådan 5 timer måske i løbet på hver dag. Det viser sig, at Jonas ikke er den eneste, der bruger lang tid på World of Warcraft. Faktisk bruger en normal World of Warcraft spiller cirka 5 timer om dagen i denne virtuelle verden. Hvor mange penge har du sikkert brugt på World of Warcraft gennem tiden? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg betaler jo de der 100 kroner hver måned, så der er alligevel 1200 kroner på et år udelukkende til, der bare kører, for at du kan spille spillet. Men så oven i det, så kommer der også til, når der kommer en ny expansion, en udvidelse til spillet, så skal man jo selvfølgelig også have dem. Så kunne det godt være, at man måske skulle have en special edition af det ene, og så måske også inde på deres hjemmeside. Men der kan man jo også købe diverse companions, som små dyr, du har med til at følge med dig. Og du kan købe mounts, som du kan ride på også, og som får vise, at jeg kan godt lide. Så føler man sig lidt som en stor hej. Ja. Hvad vil du så sige, de gode og de dårlige ting ved spillet World of Warcraft? De gode ting, det er jo, at du får lov til at møde nye mennesker. Du får lov til at snakke med nye mennesker. Du får trænet dit engelsk. Så fordi det er et verdensomspændende spil, og du spiller, så er du sådan lidt, du spiller primært fra folk fra Europa. Så for at I ligesom kan kommunikere med hinanden, bliver du nødt til at skrive engelsk, da det er en lille brøkdel af dem, der spiller World of Warcraft, der rent faktisk er danskere. Og noget af det dårlige ved det er jo, at det faktisk tager så meget af min tid, som det gør. Fordi at jeg går efter at blive en af de gode. Altså, det kræver meget tid. Det kræver ikke sådan en timespil om dagen, men så bliver du ikke god til det. Og det er jo ligesom det, man gerne vil. Være god til at spille World of Warcraft. Så man bliver nødt til at lægge meget tid i det. Så er også omkring med, man ikke rigtig sådan noget med at være sammen med mennesker til fest og sådan noget. Det er jo ikke noget, jeg gør. Fordi jeg vil også sidde ude og snakke med mennesker over for eksempel Skype. Altså, hvor vi kan sidde og spille sammen, i stedet for at være sammen med dem face to face. Så det vil sige, det er, at der vil give dig en god og en dårlig social verden? Ja, men det sådan lært mig lidt om, hvordan man skal snakke med andre mennesker. Og ligesom sådan møde nye mennesker. Og ligesom turde snakke med dem også. Og turde snakke engelsk. Så ja. Så hvorfor er det egentlig, at vi bruger så meget tid foran computeren? En god grund til, at folk spiller computerspil, er på grund af den sociale egenskab, som spillene giver til en. Mange spiller selvfølgelig også spillene, fordi de har den gode underholdningsværdi, som man ikke kan finde ret mange andre steder. Det, at man kan spille og være en helt anden person, end den man virkelig er bestemt noget, der lokker flere og flere folk til den virtuelle verden. Og med den udvikling, som spillene har i dag, kan vi kun forvente, at flere og flere folk vil strømme ind i spillens verden. Og hvis man selv, eller en man kender, bliver afhængig af spil, er det vigtigt, at man hjælper vedkommende med at komme ud af det igen. For det at være afhængig af et spil er nemt noget, der kan tage din hverdag fra dig, og det kan nemt i sidste ende ødelægge det sociale liv med omverdenen.